Den er så langt. Jeg er nødt til lige at have et billede af ham, når han går ned. Det er manden med overskud. Hvad er grænsen, hva'? Har I set det? Amen. Jeg sagde det godt. For helvede. Kører I bare en ekstra omvej, bare for at pine mig, eller hvad? Det var fordi, jeg havde lagt sådan en ekstra ind, hvor der var 5 km ekstra, så tænkte jeg, nej, det har vi overskud til.